Halløjsa, og velkommen til endnu en omgang Blood Moon Tycoon. Hvordan kan der komme en zombie ind til mig? Ej, mit awesome hus her, hvor jeg er opgraderet med alt muligt. De kan altså godt komme over væggene. De kan det bare. Ved jeg. Ja, men det er fordi, du ikke har vinduer i endnu. Og vinduer, er det også nødvendigt? Ja. Fordømt. Nå. Ja. Ej, jeg kom til at smadre et af mine vinduer. Okay, ja, det var ikke med vilje stormtrooper og ting. Okay. Ej, jeg har smadret et af mine vinduer. Smadrede du et vindue? Det var dumt. Jamen, det er fordi, at jeg bejede Windows, og så skal man åbne bare købe sådan en board op Windows, sådan, så de bliver holdt fast. Og så prøvede jeg til, fordi at jeg vidste ikke det. Og så prøvede jeg at se, om du ved sådan, om det var noget, der holdt til noget, og så hoppede jeg bare igennem, og nu ligger min vindueting bare ude. Nå. Udenfor. Jeg står og skyder på livet løs. Gør du? Ja, men jeg ved ikke, rammer nok ikke noget. Sigter skidt, rammer godt, eller... Nå nej. Og ham det gule. Der kom ham der, den gule der. Ham der er over det gule. Han kom ind, efter vi har optaget sidste episode der. Kom ind. Ba-bum. Og så tænker jeg, ham kan jeg da sagtens snakke. Han er totalt noob. Han skal bare lige over. Så åbner han lige op, så bygger. Prøv lige at se et hus, der er. Det var fuldstændig sindssygt. Sådan et hus vil jeg også have. Sådan et hus vil jeg også have, Magnus. I 10 etager med tårne og alt muligt andet. Projektør, det ser mega... jeg hopper udenfor. Nej, det er ikke godt. Jeg skal ikke løbe rundt herude. Svik ind i sikkerhed. Som ikke er så sikkert. Det er faktisk ikke særlig sikkert. Der er nogen, der Svik, skyder på mig. Kom over til mig. Hvorfor skal jeg komme over til dig? Fordi jeg har en gave til dig. Ja. Jeg skal lige... Og bare rolig, det er ikke elgefælden. Jeg skal lige opgradere. Jeg har fået sådan der... Endnu en. Den er også purple. Hvorfor er de alle sammen den samme? Ah! Kom så. Zombie, du dør. Gå nu væk. Gå væk. Stop. Ni. Genlad. Sådan der. Okay, vi hopper lige over og ser, hvordan det ser ud over hos Magnus. Og du er 2 sekunder. Og du løber rundt med sådan en af de der hestefolk. Headless horsemans der. Jeg kommer, Magnus. Nå. Du fik ham der. Du skal ikke lige afsløre gaven. Kom indenfor. Der er nogen, der skyder på mig. Prøv at kigge derovre. Hvorover? Du skal ikke have nogen gun i hånden. Det er en deagle. Kan jeg tage den? Jeg har den. Hvor den fed. En gave. Ja. Fedt. Jeg har 2 af dem. Hey, der kommer ind. Magnus, han kommer. Sådan der. Så kan prøv at se, hvor hårdt de skyder. Det er du nok ikke regnet med. Little Nightmares, et eller andet. Fritz. Jamen, jeg er ved at blive rig herovre, du. Den er godt at sigte på den også. Der er ikke så mange skud i den, vil jeg så sige. Ja, men der kan du så se, hvad jeg mener. Med mit vindue, hvad der er sket. Nå, jamen, det kan det ikke også være godt at have et sted, du kan stå og skyde ud af? Jo. Lad os holde øje med ham der. Lad os prøve Magnus ham derovre, han ikke kommer og lige pludselig skyder dig for hårdt. Owner door. Og du har sådan røde knapper, det er fordi, du er den røde. Ja. Vi scorer kassen endnu. Vi er godt på vej. Vi er godt jeg har på 2 pinke dropper nu. Ja, det er jeg også. Jeg har også 2 pinke dropper. Bum. Magnus, jeg er død. Han fik mig. Hvem? Ham der. Han har på vej over til dig. Ham der, vi ikke kan lide. Ham som... skal se en gang. Nu vil jeg have min owner store. Sådan der. Nu er jeg altså owner store over hos mig, vil jeg lige sige. Sådan der. Ej, han kommer ind med et kæmpe maskingevær og kan ikke dræbe mig. Så kan han lære det, kan han. Nu har jeg også only owner store. Nej, men så kan vi ikke komme ind til en anden, eller hvad? Jo, du skal bare klikke på den grønne knap. Okay. Der er noget, der står og slår. Det lyder, som om der er nogen, der skød eller noget. Jeg føler lidt udsat, fordi jeg bor tæt på ham der. Nej. Bum. Yes, jeg fik ham igen. Jeg synes, det er ligesom om, at det går lidt hurtigere nu med at tjene penge. Ja, det gør det også. Det okay, det er faktisk okay. Jeg har penge nok til, at jeg kan unlock basic door. Jeg var også en deagle. Det var rimelig fed. Jeg var sådan en deagle-stand der. Sådan der, mand. Whoopty. Så skal jeg bare ikke have noget. Nej, gå nu. What? Hvordan? Jeg hader de mennesker der. De smadrer alt mine ting.
Nå, jamen sådan er spillet jo. Nå, men de ødelægger jo mine vinduer. Ham. Ah, fik jeg ham ikke? Jo, jeg tror også, jeg fik ham. De ødelægger jo mine vinduer. Nå ja, men altså, så må du det være med at have vinduer i jo, hvis det er. Det er det bare at hoppe ind jo. Det er det ikke, ja. Åh, der var en zombie inde i mit hus, det var derfor, jeg mistede liv. Okay. Så kan de ikke komme ind. Okay, hvis de har hack med, så eller sådan et eller andet high jump, eller sådan noget, så kan de godt komme ind. Har du brug for hjælp, siger du til? Okay, det har jeg rimelig meget, fordi han løber rundt inde i min base. Nu har er det ham med det der svær der? Ja, det er nu mega irriterende. Hvor mange penge skal man bruge for det der finish walls? Nej, men så går det over væk. Er han overhovedet så ikke der hvad? Nej, nu er der en eller anden, der har lige været derinde med et maskingevær, og nu er han så væk igen. Og han er også mig. Og han er en lille hund! Han er en lille hund, Magnus! Ja. Ja, vi kan ikke, vi kan ikke vinde hver gang. Skal lige se en gang. Hvor mange penge har du efterhånden scoret sammen til mig? Sådan her. Rimelig mange. Kan vi købe den næste dropper? Vi kører en TL-dropper. Sådan der. Nu har vi en dropper mere. Vi kan, og vi kan snart ikke få flere droppers. Jeg skal lige over have min eagle. Den er bedre end ingenting. Og det er ikke fordi, at det er sådan en game changer. Jeg har masser af zombier stående. Jeg må ellers lige holde øje med dem. Zombierne kan ikke komme ind hos mig. Okay. Headless Horseman. Jeg ved ikke, om jeg... Jeg kan ikke finde ud af, hvor meget vi får ud af at skyde de her zombier og sådan noget der. Mit hus er fuldstændig sikret. Okay. De kan ikke komme ind til mig. Er det fordi, du har vinduerne i, og så det hele? Mm. Nej, jeg har sådan nogle trætings derude på mine vinduer. Så. Nå, er det en opgradering også? Ja, det er det selvfølgelig. Så. Den der. En til dropper til Magnus. Ja, men jeg men det koster 10.000 for at få de der barrikadetings derude på sine vinduer. Okay, ja. Ja, du kommer bare. Han kommer så bare ikke. Fordi han nåede at skyde mig, så min arm faldt af. Okay, jeg har fået vinduer i også nu. Ah, okay. 10.000. Har du vinduer i? Ja, ja. Nej, og jeg har også fået jeg har også fået de der træting på vinduerne. Jo, jeg skulle ellers lige til at over og hoppe igennem midt af din vindue. Det kom du bare ikke til. Sådan der, mand. Nej, det kører bare. Det kører bare for os. Jeg skal lige ud. Jeg har ikke fået opgraderet det endnu. Jeg tror, jeg vil opgradere våben. Jeg kan godt lide skydevåben. Skal vi se, der var meget... 15.000. Vi skal lige have lidt flere penge, så kan vi få os en mega fed gun. Hvem er det, der står og skyder sådan der? Det kunne også være, måske, at jeg skulle finish wall snart, da jeg gør dem færdige. Det synes sådan jeg, man der. Skulle gøre først. Sådan der. Okay, hvad er det for en? Har du lige købt penge, eller hvad? Nej, jeg har da ikke købt nogen penge. Nå. Sådan der. Nu har jeg en Glock også. Hvad skal jeg bruge Glocken til? Er den endnu federe? Ja, de er rimelig fede jo. Hvem skyder? Det er jo hurtig skydning, det her. Se. Er det dig, der løber rundt? Nå, det var den grønne. Hvem er det, der skød? Det var mig, der skød så hurtigt på dig. Gik det ikke stærkt? Nå, jo. Med liven. Det er fordi, de skyder så hurtigt. Ah! Det var... Sådan der. Ha! Det var hurtigt, det gik. Der fik vi lige ham der, hva'? Og din lille grimme hund der. Ha, så døde du. Så kan du lære det. Magnus, han kommer ud igen herovre om lidt, tror jeg. Ja, jeg bare står sigt over på hans indgang. Og vi kan nok ikke skyde igennem. Jo, jo, det kan man godt igennem. Only owner dog, men han har de der skjold på stadigvæk. Nå, okay. Jeg synes, den er fed, den her Glock. Oj, zombie! Død. Ha, det er godt, vi har... det er zombie. Han er ude. Han er ude. Hvor hopper han hen? Over på skibet. Over på skibet. Sådan der. Småkage, mand. Så kan du lære det. Magnus jeg tror, jeg går ind i min base. Vil du ind og kigge? Ja, det vil jeg gerne. Jeg laver ikke elgefælden på dig bare, Ole. Nej, jeg kommer. Sådan der, så bare slå tjek ind. Ja, ja. Jamen, det ligner rimelig meget min base, vil jeg sige. Nå, så det gør det alligevel. Ja, det gør jeg har mange penge. Det gør det. 21.000. Ja,
Det ligner rimelig meget min base, det der. Nå, lukker du dem ud igen? Ja. Åh, oh, der er nogen, der skyder på dem. Der var nogen, der slog mig ihjel. Jeg døde! Fisk. Det gjorde du også. Ja. Nå, så behøver du ikke lukke mig ud, Manu, fordi at... jeg har også mange penge. Det var helt vildt. Finish walls. Jeg kan færdiggøre min væg nu. Sådan der. Nu er min væg færdig. Ah, fedt. Jeg er godt nok træt af ham, mand. Hvor blev han af? Men det er fordi, jeg bor lige ved siden af ham, så han kommer hele tiden over til mig. Jeg bor ved siden af ham, den gule der. Han er lige så irriterende. Dræber han da også hele tiden? Nej, for det kan han ikke, fordi jeg er for sej. Men jeg er død igen, jo. Jamen, hvordan kan han skyde dig? Fordi han hopper op på min væg. Nå. En eller anden årsag kan han det. Okay, der døde jeg også. Little Nightmare, den gule, han kom. Okay. Gå væk, zombie. Sådan der. Upgrader. Sådan det, og nu vælter pengene. Jeg synes, der er krig her. Ja, der er rimelig stor krig. Der er rimelig stor krig. Nu skal jeg bare ud og skyde second ham. Second floor. Det koster 100.000 at få anden etage, Magnus. Mhm. Der, jeg døde igen. Flot. Jeg kan ikke se noget. Lad være med at glæde dig til blot mulen kommer. Der kommer noget over mod dig. Hvad for noget? Ja, en eller anden. Ham der spilleren. Han er gået ind. Hvordan kan jeg gå ind til dig? Eller var det dig selv? Det ved jeg ikke. Det kan også være, du er dig selv. Altså, er det ham her, der hopper op på en digel nu? Ja, det ved jeg ikke meget. Ham, der står og hopper på væk. Jeg står over hos mig selv. Jeg aner ikke, hvad der sker over. Ej, du har købt second floor allerede. Ja, nej. Jeg har bare fået færdiggjort min væg. Ej, slap af. 100.000. Jeg er ikke 100.000, mand. Hvad skal jeg have næste gang? Jeg skal spare op, og så skal vi have den blue dropperen til 50.000. Det bliver det næste, jeg skal have. Men der er lige et stykke vej til det. Jeg tror ikke, vi når mere i dag. Jeg håber, at I synes, at det var sjovt at se vores mega fede baser udvikle sig. Tusind tak, fordi I kiggede med. Smad og like-knappen, hvis I gerne vil se mere Blood Moon Tycoon. Og så pas godt på, så ses vi alle sammen. Hej hej! Hej hej!